Velkommen til fjernundervisningen 4. skolebigårdsaften. I aften har vi en misbige, Lene Kiel Jensen. Og hun får denne ærestitel i aften, fordi Lene er en af vores rigtig gode fotografer, som forstår og undrer sig. Lene er hurtig med kameraet, når hun ser noget usædvanligt, og hun sender gerne billeder rundt og fortæller, hvad der sker. Det var også, hvad hun gjorde til et af denne aftens emner, voks, men hun var også hurtig til at få Niels til at tage et billede, da han fik en sværm i går, og sørge for, at han fik den sendt til mig, så vi kan tale om sværmning i aften. Klap alene for hendes gode spørgsmål og fine billeder, og fordi hun hele tiden har vores biskole i tankerne. Og så er Lene også god til det med pressen. Journalister sværmer om hende for at skrive artikler, og nu kommer hun snart i radioen P4. I skal nok blive holdt orienteret om, hvornår. Det kan også anbefales at gå ind på Lenes hjemmeside, www.honningsiden.dk, hvor hun fortæller om sine sejre og problemer med sine bier gennem de sidste 4 år. Lene har også gang i undervisning om bier for skolebørn, hvor hun snart skal til Morslet skole. Og så programmet for i dag. Vi har fået nye medlemmer i JBL-foreningen. Jørgen vil fortælle om bier lige nu og om den nærmeste fremtid. Vi skal tale om Lenes blodige voks. Punktet min og min voksmelter den udgår, fordi Niels så bier sværmede i går, og så må vi hellere tale om sværmning. Hvorfor sværmer bierne? Hvordan forhindrer vi det? Og hvad kan vi gøre, når det er sket? Og endelig er der kalenderen for den nærmeste fremtid. Vi har fået 3 nye medlemmer. Til venstre Karl Erik Nør, som er landmand, og Claus Kok i midten, som er kartoffelavler, begge fra Samsø. Endvidere Tina Gylling, også fra Samsø. Alle vil lige lurpasse i år, kigge hvordan det er med de andre, der har fået bier på Samsø. Følg med i de 4 undervisningslørdag, der er i løbet af sommeren, og så købe bier til næste forår. Velkommen til alle 3.